Færøerne, dag 4. Dagen startede med, at et par friske eventyrsløbere hoppede i Atlanterhavets iskolde vand. Under morgenyogaen fik de dog hurtigt varmen igen, og ikke så længe efter vinkede vi farvel til vores bus og begav os ud på nye eventyr. Først opad, faktisk rigtig meget opad. Men når man er kommet op, skal man også ned igen. Og 4 kilometers nedløb igennem den her fantastiske dal. Bedre bliver det ikke. I bunden af dalen ligger bygden Elduvik. Her gennemgik vi instruktionerne for næste etape. En smuk og til tider ganske udfordrende tur. På den ene side det brusende Atlanterhav, på den anden side det stejle fjeld. Ganske enkelt imponerende. Herefter fulgte endnu et flot nedløb, dog afbrudt af en lille pause med masser af godt humør og et par enkle kaningifler. I gang igen, og så var det blevet tid til en videoselfie, inden det gik opad på dagens sidste stigning. Efter 4 dage fyldt med eventyr skulle der graves lidt dybt hister her, men vel oppe ventede igen et fantastisk nedløb og en helt utrolig udsigt. En dag omgivet af smuk natur blev afsluttet foran et par gamle container, hvor vi skiftede til sørre sokker, inden den stod på et cafébesøg på en færøsk thai-restaurant. Her tog jeg mig en snak med Heine, der sammen med sin kone Marianne er på eventyrløb. Udover guiderne, hvad har så været den bedste oplevelse på turen? Jamen, jeg synes jo, det har været fantastisk nedløb i dag. I dag fik vi lov til at løbe, jeg føler over 5 kilometers nedløb, og den mest fantastiske nedløb, jeg nogensinde har haft i mit liv. Det er den her fornemmelse, man nærmest lykkelig, når man løber ned og bare fornemmer naturen og så videre, jo simpelthen i en anden verden.